Velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave endnu en video her i min konfirmationsserie, og i dag der laver jeg et full face konfirmations-makeup look, som bliver sådan lidt glødende-agtigt. Men jeg tænker egentlig bare, at vi skal hoppe ind til videoen. Det første jeg bruger, det er min foundation fra MAC, som er deres Face & Body, og den er jeg selv super stor fan af, fordi den er netop så let og så vandbaseret-agtigt. Så den er virkelig sådan let og ligger rigtig flot på huden og er meget naturlig. Så jeg vil helt klart anbefale, at man får anskaffet sig sådan en her til sin konfirmation, fordi den bare ligger så flot. Selvfølgelig kan man også bruge andre, men den her, den er bare mega lækker. Nu har jeg egentlig bare fået lagt en fin base med min foundation, og bagefter så påfører jeg den her pudder fra MAC, som er der Studio Fix. Det jeg plejer at gøre i min make-up-rutine, det er at lægge min øjenbryn, og jeg bruger den her øjenskygge fra MAC, som hedder Coquette, og det er jo selvfølgelig meget op til en selv, hvordan man optager ens bryn. Jeg synes bare, man skal gøre det naturligt og gøre det på den måde, man normalt gør det på. Og så har jeg egentlig bare fået tegnet min øjenbryn op, og det næste, som jeg gør, det er at gå ind med en primer fra Urban Decay, og jeg bruger en primer, fordi øjenskyggen skulle gerne holde hele dagen selvfølgelig. Simpelthen går efter det her sådan lidt glødende og sådan bronzeagtige look, så bruger jeg den her sådan bronzeagtige farve fra, hvad hedder det, MAC, som hedder All That Glitters, og det er egentlig bare en øjenskygge, der er sådan lidt bronzeagtige farve. Og den påfører jeg egentlig bare med sådan en her øjenskyggebørste, det er egentlig bare sådan en billig en fra eBay. Behøver nogen skygger eller noget som helst, at jeg synes egentlig bare, at den er fin i sig selv, fordi den netop er så naturlig, og jeg synes egentlig bare, at man skal gå efter et så naturligt look som overhovedet muligt på sin konfirmationsdag. Og nu vil jeg egentlig bare gå ind med noget bronzer og highlighter osv. Og det første jeg bruger, det er en bronzer på den her palette, som er NYX Spot Naked palette. Den her palette, den indeholder både sådan øjenskygger og så herunder. Der indeholder den en masse sådan bronzer og highlighter og blushes. Så jeg vil egentlig bare bruge den her bronzer. Og så har jeg egentlig bare sådan forglødet mit ansigt op lidt med lidt bronzer, og så vil jeg egentlig bare gå ind med denne her blush hernede i hjørnet, og det tænker jeg egentlig bare, det sådan, ja, for lige at give lidt glød. Og så tænker jeg egentlig også bare, der skal lige lidt highlight til, og her bruger jeg min highlighter på lægget fra Sleek, bruger denne farve hernede i hjørnet. Og så er det egentlig bare tid til mascara, og her bruger jeg min They Are Real mascara for Benefit, og den bruger jeg altid, så den er jeg bare mega glad for. Og nu er jeg lige bare fået lagt min mascara, og det sidste jeg selvfølgelig vil lægge, det er selvfølgelig min læbestift. Og hertil bruger jeg MAC Pure Sin, som er denne her, og det er en meget nude læbestift, men jeg tænker egentlig godt, at man kan holde det så lyst som overhovedet muligt. Jeg elsker lyse looks, og det synes jeg især også, at man skal gøre på sin konfirmationsdag. Det her, det var egentlig bare det færdige look, og jeg håber rigtig, rigtig meget, I kunne lide det. Jeg synes selv, at det er helt vildt fint og så naturligt her til konfirmation. I må meget gerne skrive, hvad I synes om det her look, og så håber jeg rigtig meget, at I fandt noget inspiration i den. Og hvis du skal konfirmeres i år, så håber jeg egentlig bare, at du får en mega fed dag, og husk at nyde den, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!